Lige nu der er der fuld gang i forberedelserne for at få lavet en ny Kattegat-forbindelse med motorveje og højhastighedsbane hen over Røsnes, tværs over Samsø og i land på Odderkysten. Vejdirektoratet kom med en stor forundersøgelse inden årets udgang. Hvis denne nye Kattegat-forbindelse kommer, så vil det være ødelæggende for natur og landskaber. Vi har ikke for meget natur i forvejen. Nu vil man så lade motorvej og højhastighedsbane pløje midt hen over det naturskønne Røsnes, videre tværs over en fredfyldt Samsø med en vidunderlig og helt særlig natur. Samsø vil fuldstændig ændre karakter. Videre går det ind over Odderkysten, hvor motorvej, jernbane og motortrafikvej vil skære Odder Kommune op i tre dele. Det er ødelæggende for naturen, for ådalene og for de beskyttede landskaber. En sådan ny forbindelse er tilmed ikke bæredygtig. Den er klimamæssigt helt uspiselig, da CO2-udledningerne ved anlægsfasen vil være enorme. Forløbet beregninger viser en udledning på 5-6 millioner ton CO2. Kloden koger, som Sofie sagde. Det går altså ikke, at vi skal reducere Danmarks CO2-udledning med 70% eller 80% inden 2030, og så samtidig tillade en så enorm udledning. I går var vi en række politikere fra kommunalbestyrelsen i Odder, Samsø og Kalundborg, der stiftede den nye Kattegat-komité for natur og bæredygtighed. Sammen med komiteen. Tanken med komiteen er, at den skal bestå af medlemmer af kommunalbestyrelser, regionsråd og folketing, og som er imod etableringen af en sådan forbindelse. Som en del af det nye formandskab i den nye komité vil jeg gerne opfordre alle radikale politikere og kandidater fra byråd, regionsråd og folketing til at tilslutte sig komiteens arbejde. Vi er klar med en hjemmeside i løbet af kort tid, hvor I kan melde jer ind. I kan også melde ind til mig. Det her, det er nemlig også landspolitik. I skal tilslutte jer den nye Kattegat-komité af hensyn til naturen, og fordi en sådan forbindelse ikke er bæredygtig. Så meld jer nu ind. Lad os gøre til radikal politik at få stoppet Kattegat-forbindelsen. Tak for ordet.